Velkommen til Sundhedsreception, afsnit nummer 25. I dag har vi en gammel kending med, som var med til Sundhedsgalan sidste år. Lose, tak for at du ville kigge hovedet forbi. Gerne, gerne. Præsentation, det behøver vi måske ikke, men du kan jo gøre alligevel. Fortælle, om du er. Ja, jeg er Svend Erik Lose, og jeg har været aktiv her i byen i over 50 år, lige siden 1966, hvor jeg kom i lære i en manufaktur- og trikotageforretning heroppe. Jeg er født i 1951, så den skarpe vil se, at jeg er 68 år i dag. Ja. Og så kom jeg jo pludselig til at skulle ud af skolen, og så kom jeg i gartnerlære. Det synes jeg ikke så godt om, da jeg var 14 år, så jeg sprang lidt i pladsen, og så 14 dage efter, så indgik jeg et væddemål med min svigerinde, om jeg tog at søge en stilling her i byen, og det gjorde jeg så, og det var i en dametøjsforretning. Mm-hmm. Og der var jeg så kun 15 år, og så sagde hun, at jeg fik 4 store pakker cigaretter, hvis jeg ville søge den stilling. Ja. Og jeg søgte den stilling, kom i lære i Valdemar Juhl, og der var jeg i 30 år. Og da jeg var der i 30 år, så kom jeg til at blive tilbudt at købe et gammelt herrekronen firma, Martin Olsens butik, som ejes af I. Villadsen og Anna I. Villadsen dengang. Så der sprang jeg til der, og det var så i 1996, og der har vi så haft butikken indtil for 3 år siden, hvor vores datter overtog den. Okay, så den er så i familien? Den er stadigvæk i familien, så ja. Det er jeg rigtig stolt af, og butikken er jo åbnet i 1910, så det er også noget, vi holder af og prøver at holde gang i historien i sådan et stort hus, der er i byen. Ja. Så det, og det ser også ud, det er rigtig dejligt at se vores datter, hun. Ja. Kører det videre og på moderne vis. På moderne vis. Ja. Lige præcis det, og det er det, der kommer ind på med, at det er jo det, der skal til, ja, for at vi kan have en virksomhed i dag. Ja. På et tidspunkt, da jeg kom til byen, der sammenlignede de der jo med skærm, fordi det var sådan den store tøjmand i byen. Ja, det fik jeg lige pludselig. Ja. Det er til navn det. Ja. Der gik jeg lidt omkring det, og ja, det er der så stadigvæk nogen, der spørger lidt med, så man er okay, det er jeg da stolt af. Jeg er stolt af, at jeg kan være med til en udvikling i byen. Og jeg har altid brændt for den her by her. Jeg er jo født i Skovbølle, 14 km her fra Nakskov, i nordlig retning. Så jeg er jo sådan indfødt, kan man godt sige. Det kalder jeg mig selv. Selvom man bliver jo aldrig, når man flytter ind til sådan en stor by her, som det var 14 km væk. Det var jo virkelig. Da jeg var barn, indtil da havde jeg jo kun kommet til Nakskov 2 gange om året. Okay, så det var sådan en Det var virkelig et skæld, at man gjorde. Og jeg fik også et værelse her i byen. Jeg kunne jo ikke køre så langt hver dag. Nej. Så det var jo ligesom det. Ja. Så lærte jeg jo klare mig selv fra jeg var 15. Så klarede jeg mig det ved at få værelse. Og jeg spiste meget fint. Ja. Jeg spiste her et værelse på Svingensvej. Ja. Og så spiste jeg på jernbanerestauranten. Okay. Så det er virkelig jeg spiste jeg på Sprudate der. 200 kroner om måneden og 150 kroner på værelset, og jeg fik 350 om måneden. Ja. Så var det ligesom, så kunne det lige, indtil jeg fik lønforhold, så fik 100 kroner mere. Ja. Så var der også til morgenmad. Ja. Så det var jo dejligt. Det var rigtig dejligt. Så det var en god start, og jeg har aldrig et sekund fortrudt. Det var et vedmål, der satte dig i gang? Det var det. På kæren. 4 store pakker cigaretter. Jeg blev grundig over at ryge, da jeg var 10 år, og holdt op med 30, så synes jeg, så er jeg jo ligesom klart det. Ja. Så du har stoppet selvfølgelig. Ja, ja. Da jeg var 30 år. Ja. Så det synes jeg, det var ikke svært. Min svigerfar sagde, skal du ikke have en cigaretknæk? Så sagde nej tak, jeg ryger ikke mere. Nej. Og så tænkte jeg, nu fik jeg da sagt det. Hvad skulle det til for? Så var det så. Nu har jeg jo ligesom sagt det, og så har jeg ikke prøvet det siden. Okay. Så det var ligesom den måde, det skete på. Jeg har også prøvet alt fra hyldekæp til store cigarer og det hele, så jeg er ikke noget til gode. Så du boede på Lolland, Vestlolland, hele dit liv? Hele mit liv. Lokal? Ja, det har jeg. Jeg har aldrig prøvet det. Jeg har prøvet at skifte job et par gange, og så kom jeg til Brugens Varehus på Torvet. Ja. Og så skulle jeg, nu skulle jeg ud og se den store verden. Ja. Og så kom jeg tilbage til Valdemar Juhl igen. Så det blev trukket tilbage hver gang. Ja. Ja. Og så, da jeg kom hjem fra soldat, så ville jeg prøve noget andet. Ja. Så kom jeg til OJ Møbler i møbelforretning. Og igen på den anden eller? Så blev jeg kaldt tilbage igen. Ja. Så måtte jeg være bestyrer, og så blev jeg så der. Ja, okay. Så det har været rigtig spændende. Men det er jo sådan, den der lidt skægge ring. Man må også lige prøve at være sådan lidt på tværs, og så det lykkedes ikke rigtig. Ellers tænkte jeg, det er egentlig meget sjovt, for det andet kendte man lidt, ikke? Altså. Ja. Jeg var jo soldat ved telegraftropperne i Høvelte, og det synes jeg, det havde jeg altid drømt om at blive soldat, så det var jeg rigtig glad for. Men jeg var også glad for at komme hjem igen. Hvorhen foregik det?
Hvad? Hvorfor gik det? I Høvelte, og så var jeg så i Vordingborg, okay, ja. Resten af soldatertiden. Så du var lige på den anden side? Der var jeg jo lige blevet nyforelsket, så jeg skulle jo hjemme hver dag, det var jo helt... Ja. Altså det der vilde lige på kasernen, som jeg altid har drømt om, om ja. Aftenen og lave ballade og sådan noget, ej, det så jeg kun de andre gjorde. Så det var ikke så sjovt at lide? Nej, det kan jeg altså ikke tanke for, jeg skulle kun hjem, ja. For jeg var nyforelsket, og det kørte bare. så ja. Blev jeg jo så, efter soldatertiden blev jeg gift med Tove. Ja. Så da vi var 19 og 21. Okay. Det var rigtig dejligt at blive så, at være så ung, ja. Og sådan, det kan vi jo glæde af nu. Når vi er unge sammen med vores børn, ja. Synes vi da. Ja. Ikke sikkert, at de synes det samme, men nej, det kan være en anden spørgsmål. Det synes vi, at det, ja. Har været, det har været meget, meget givet. Vi har ikke fortrudt et øjeblik. Nej. Og vi brugte den gammeldags model, hvor vi fik et barn, Karina, som har butikken deroppe, og så 3 år efter fik vi Maria, og så gik to hjem i 10 år og passe hus og hjem og mig. Ja. Det har også været stort. Og du kom hjem. Så. Ja, det var det. Så det var en rigtig, det har været fantastisk på den facon. Alt har jeg været forkælet med hele mit liv, alt er hjemmelavet, og alt blev hjemmelavet, og så videre, så videre. Ja. Som Tove sagde, det er mit arbejde. Det var ligesom det, der var i det. Og det, nu er vi hoppet lidt over den lette grøft igen, men altså, det glemmer vi aldrig. Heller ikke vores gæster. De synes jo, det var fantastisk at komme til alle de der ting, der var. Men man kan jo sige, der er jo lidt den der stil igen med de unge mennesker, de vil gerne have, at moren kan gå hjem med børn, ikke? I dag er det bare, der skal du virkelig have økonomi til, for det kan lade sig gøre, men dengang, der var det jo helt naturligt. Altså, det var det jo, og vi havde planlagt det fra starten af, at vi ville bare nøjes med det, vi så kunne få. Ja, ja. Altså, det var ligesom, sådan gør man jo. Ja, ja. Man må jo sige, jamen, hvad prioriterer vi? Altså, vi har jo også været der, hvor vi ønsker os af hjertet, at vi fik råd til, når der bliver sparet sammen til, at lave indkørslen i huset, eller og så videre, ja, ja. Så videre. Det var ikke noget med, man sådan bum, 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 så står der et planshus med fin indkørsel og nogle særlige sten, og så videre, så videre. Det var hårdt arbejde. Det var bare, og vi har haft den ting at glæde os til at få ting. Ja. Det synes du. Det er jo tit mangler, kan man sige, i dag. Ja. Du kan bare gå og låne penge til. Så jeg tror nogle gange, at det er det, der sådan sker, at man har for lidt at glæde sig til at være sammen om. Og sådan, det er ligesom det. Altså. Var det mange timers arbejde i det her? Jo. I købte butik. Du købte den der butik der? Ja, jeg var jo bestyrer i Valmejul i 22 år. Ja. Og der boede vi op oven på butikken, og det er klart, det gav jo også en anden vinkel på et livsmønster, kan man sige, hvor vi boede op på anden sal, og børnene kunne komme hjem fra skole, de kom lige igennem butikken og lige kunne sige hej. Og, så det var, livet var sådan træt omkring butikken? Ja, det var det. Ja. Så vi levede jo i butikken, så det med at arbejde, det tænkte jeg ikke over, altså, hvad det var, fordi så gik jeg måske op og spiste, så gik jeg ned på arbejde igen og sådan. Mm. Så du har ikke haft den her søndagsfølelse, at i morgen skal jeg på arbejde, den har du ikke haft? Nej, det har jeg ikke tænkt på. Nej, den har du sluttet for. Og faktisk kun én gang i vores liv har vi haft et hus ude på Røbevej. Mm. Det var så bevirket, at man skulle låse døren i butikken. Ja. Det skulle vi selvfølgelig altid, men det her fysisk skulle man låse den, køre hjem fra arbejde. Det var 4 mærkelige år. Ja. Vi har altid brugt sådan lige ovenpå eller ved siden af, eller sådan lige kunne gå til og sådan noget. Ja. Så det var virkelig, jeg var virkelig fri. Ja. Det var svært at tage cyklen igen og køre ind på arbejde eller fortsætte, hvor ellers så har arbejde jo altid været min hobby. Ja. Altså det er det, der måske har drevet mig. Det måske, jeg tænker så tit på i dag, altså, jamen så har jeg jo også været kirksanger i 42,5 år, altså siden 1977. Og det har jo også gjort, at jeg har haft kun fri lørdag eftermiddag og søndag eftermiddag. Okay. Hele mit liv. Så det var jeg kan arbejde. Ikke rigtig forstå, altså, når jeg tænker på tilbage i dag, vi havde også et sommerhus, og vi havde noget, der skulle passe, så alting skulle være perfekt i orden og sådan noget. Mm. Vi nåede det. Altså, vi var sammen om det. Ja. Altså, så det er nok det, der gjorde det. Det sidste, det er, du siger med at være sammen om det, det tror jeg er ret væsentligt. Ja. I dag, der det kan godt være, at de har alle de sociale medier og alle de der fine tekniske ting, men de går ved at sit. De er jo ikke sådan sammen som var i gamle dage. Nej. Altså, og jeg har jo også selv haft kontor hjemme, hvor jeg boede, ikke? Jamen det der med, at du bare lige kunne tage 3 trin op, så var du oppe på kontor. Ja. Det er noget andet noget, end at skal ligge og køre efter. Det er aldrig blevet det samme. Og vi har altid haft det, altså vi har altid spist sammen. Ja, ja. Altså var der en, der skulle møde tidligere, så skulle alle stå tidligere op. Altså så var det ligesom det, så spiser vi morgenmad sammen, og det gør vi den dag i dag. Altså hvis en af os skal noget meget tidligt eller sådan noget, jamen så står vi begge to op. Altså så ligesom, jeg så den, og det tror jeg, det har været godt. Altså,
Børnene, de synes jo i dag, hvis vi spørger med dem, så siger de jo, at jeg arbejder alt for meget. Mm. Jeg arbejder ikke tit til noget som helst. Og nu er de jo selv ude i det. Altså, de er selv ude i det, og de har selv børn, og de kan selv mærke, hvor lidt tid der så bliver. Altså, fordi man lige giver den en ekstra skalle på arbejde, og kommer sent hjem. Nu har vi lige fået det lille barnbarn fra 17 måneder siden, og hun arbejder i Vordingborg og bor i Maribo, og det kan vi godt se, at jo, det er svært at komme hjem til 3:30 og hente ham, og så det... Men det er jo netop det, som hvad kan man sige, vi har glædet af, fordi vi er den generation, og vi har trods alt det værste overstået, ikke? Altså, det der jæger i dag. Som du selv siger, jamen du er født opvokset 14 km ude på Nakskort. I dag der vil man sige, at her kunne jeg ikke længere væk. Ja. Altså, i dag der kører de 120 km, og jeg tænker bare, det er ikke nemt at skal hjem og hente børn. Nej, det er det. På den tids skyld om morgenen, vi skal på arbejde. Det tænker jeg tit på, når vi kører på landvejen og ser, at det er simpelthen... Mm. Og så alligevel har jeg så haft den glæde at være med i alt muligt og umuligt, der vi rører byen. Altså, jeg har været formand for... Tekstilhandlerforening, Handelsstandsforening, Arbejdsgiverforening og... Altså, du har fingrene i spillet mange steder. Alle de der steder, du overhovedet kunne. Hver gang man lukker munden op, så bliver man formand for et eller andet. Amatørscene, Bygningsbevaringsforeningen og så videre og så videre. Så det har virkelig vi har været meget givet, altså mødt. Er det en nysgerrig personlighed, der gør det, at du er kompetent? Ja, og jeg kunne ikke... hvis jeg ser mulighederne i et eller andet, så kan jeg ikke lade være at blande mig. Nej. Det er jeg blevet rigtig god til, og ikke gøre. Okay, det er noget, du har øvet på, ikke gøre. Ja, det gør det. Ja, det lykkes mig at kun være medlem i en forening nu. Ja, og hvordan har du det? Det har jeg det rigtig, rigtig godt med. Okay. Ja, det er Bygningsbevaringsforeningen, og det er ligesom det sidste, at jeg er tilbage. Og, fordi nu har jeg bare ikke lyst til, at der er nogen, der skal vente på mig, og jeg er en del af noget, som... Jeg vil gerne blande mig sådan lidt ad hoc, altså, men hvis jeg er nogen, der siger, kan du være med til det? Ja, det vil jeg gerne. Men ikke permanent? Det ikke permanent. Sådan... Jeg vil ikke komme, og jeg har masser af lyst. Tilkælde jeg kunne godt tænke mig at være med i kor og gymnastik og sådan noget. Nej, tænker jeg, det gør jeg bare ikke mere. Jeg vil ikke, at det der, så skal jeg nå mandag, tirsdag, onsdag, torsdag, fredag, og hvor hører vi mange, der siger, nej, det kan jeg desværre ikke sådan noget. Når nogen spørger os, så siger jeg, det kan jeg godt. Det, eller også for lige, eller også i morgen, det kan jeg i hvert fald. Hvordan, nu siger du, at familien har ført butikken videre. Ja. Når du sådan observerer udefra nu, nu kan du jo se dem med andre øjne, kan man sige, lidt udefra. Ja. Er det sket nogle ting i det at drive butik i forhold til dengang du gjorde det? Masser. Er det sværere nu at holde gang i en butik? Ja, det må jeg sige. Altså, hvis ikke man er helt op i beatet hver eneste dag, altså, du skal opfinde ting hele tiden, så går det bare ikke. Okay. Altså, Karina, hun er jo simpelthen en blæksprutte uden lige, og hun... Jamen, hun kan jo ikke lade være. Der næsten hver time opfinder hun et eller andet, der skal gøres. Arbejde efter far. Ja, så det er lige måske. Det kan godt være. Ja. Hun kan simpelthen ikke stå til. Det kan hun bare ikke. Okay. Det er samtidig, at alle er bekymret. Så det tænker jeg så. Nu, men altså, nej, der skal nu... Og i dag der er det jo de elektroniske medier. Altså, det er det, der... Og hvis ikke de havde startet for 3 år siden, og hårdt arbejde, det har faktisk næsten arbejdet 3 år på at få en internetbutik op at stå. Okay. Og nu er den også så professionel, som den overhovedet kan være. Nu handler det kun om, hvor mange der får øje på den. Og det er heldigvis, det ser rigtig godt ud. Og hvis ikke de har gjort det, så har jeg på tingene ikke eksisteret det. Okay, så det var et must, at de gjorde det? Det var et must. Altså det der med den daglige, og vi synes, vi skal være flinke ved kunderne og sådan noget. Det er selvfølgelig også service, service, service. Altså det er ellers overlever slet ikke. Nej. Det gør du slet ikke. Altså du skal være... nærværende, og du skal give service, og du skal alle de der ting der, som nu er vi jo en voksenbutik. Så selvfølgelig, altså alle vores gamle kunder, de er rigtig flinke til at bakke op, men i dag er der ikke en loyal kunde mere. Nej, det er på den måde. Det er ikke på den måde mere. Det er ikke sådan, at de altid skal handle hos Lose, eller det er ikke, sådan er det ikke mere. Man kan også sige, at det er jo blevet lidt farligt, at der er alle de her butikker, fordi, ikke fordi jeg har købt tøj på nettet, men jeg tænker bare, du kan købe noget tøj, og så kan du fortryde, så skal du sende det tilbage igen. Ja. Det vil du aldrig gøre med dig, fordi hvis du havde brugt det, så var det ligesom sådan, det var, ikke? Altså. Det er sådan, det er, og det er en rigtig dejlig fornemmelse, at vores type butik, det ser ud som om, de kunder, der handler på nettet, det ser ud som om, de er godt bevidste, hvad det er, de vil have. Ja. Det er ikke ret meget, vi får retur. Ja, okay. Det er ikke ret meget, der er dem der køber sådan 3 ting, og så bare sender det retur igen. Det er det faktisk ikke. Det viser sig lidt, at den kunde der type, hun har måske været andre steder hen i, altså,
Vi har faktisk ikke ret mange fra Lolland Falster, der handler på okay. vores netbutik. Okay. Så det, det er den næste øvelse. Ja. Men de bruger det som katalog, mm. og det er simpelthen det er jo fantastisk. Ja. Og så går det bedste katalog, vi nogensinde har sendt ud. Okay. Der kommer rigtig mange ind, der siger, mm. jamen vi har lige set på nettet, og vi vil gerne se, hvordan det ser ud i virkeligheden og sådan noget. Mm. Og det er jo den gode vending her. Ja. Og ellers så reserverer de måske, lige vi kommer ind og prøver det senere. Og sådan, så, jeg tænker også, de der kæmpe store, der er kommet på markedet som internationale butikker, ikke? Altså, mm. hvor de køber det, og så sender de bare tilbage igen. Det er nok ikke helt det samme sådan sted som jeg, fordi det er noget andet. Ikke? Ja, det er ligesom om det er noget andet, og vi gør meget ud af, altså, eller pigerne, der pakker, og bjernen, der pakker. Altså, vi går meget ud af at lave det personligt. Mm. Der er et lille personligt brev med at tage lykke med de nye varer, og sådan noget små flage, og små flykkermælder, og sådan noget i pakken, og sådan noget. Så der er sådan lidt, de føler, de skriver mange, de skriver tilbage. Hold da op, hvor er det flot at modtage. Det er jo lige præcis det, der er forskellen. At gøre noget ekstra. Ja. Altså, at virkelig tænke, hvorfor skulle de købe her? Der er jo 10.000 andre tøjforretninger, eller flere her, i Danmark. Hvorfor de lige skal købe hos os? Ja. Det skal de jo netop, fordi de oplever det på en anden måde. Ja. Og så det vigtigste af det hele, det er, at hjemmesiden og deres netshop, den fungerer rigtig godt. Altså, det siger jeg ikke. Det ville jeg sige, hvis det var en anden oplevelse her, og det ikke var familien, så ville jeg sige det alligevel. Ja. Fordi det er lækkert, når du går ind, og så trykker du på knappen, og så kommer det frem. Mm. At det er lige det, du ønsker. Ja. Lige med sammen. Der er ikke noget med at vente eller noget, og hvis de sender en ud på Facebook, at nu er det mors dag, så klikker du på mors dag, knappen der, og så kommer der alt i rødt. Mm. Eller hvad det nu kunne være, eller til jul, eller et eller andet, så kommer der alle de der ting der, og så kan du klikke videre, og så bum, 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 så virker det. Ja. Og det har de gjort rigtig, rigtig meget. Så det bliver ikke et flamtøj, jeg tror, jeg skal ind og kigge alligevel bare for at se. Ja, det skal det lyder lidt. Altså, hos Lose.dk, det er simpelthen, jeg synes selv, og det siger rigtig, rigtig mange kunder, jamen det er så nemt at finde ud af. Mm. Og det så du kan helt gå helt ind i og sige, at jeg bruger sig 42, hvad har I 42? Mm. Og så kommer der de ting, man har i 42 i butikken. Så din opgave nu her, nu når du har trukket dig tilbage, har du nogle opgaver i butikken? Ja. Jeg er lobbyist. Lobbyist? Ja. Okay. jeg siger stadigvæk, vi. Ja, men der trækker lidt i tråden. Ja, overhovedet ikke, men jeg gør det med reklamen og alt, hvad jeg kan gøre, og være lobbyist for dem. Ja. Altså, det, jeg deler små kort ud, når jeg er på ferie og gør alt muligt. Ja. Sådan nogle ting. Og så har jeg føler jo mig meget, meget privilegeret i forhold til, at jeg har jo haft rigtig mange kollegaer og sådan noget. Og de lukker deres butikker, de går op på pension og sådan noget. Og så skal de spille golf, eller de skal gøre noget helt andet, og det er jo også fint nok. Det er jo drømmen, jeg har haft. Ja. Og jeg har faktisk, når jeg selv, jeg har ikke tænkt over, at jeg skulle gå på pension. Nej. Det er ikke gået op for mig, at jeg gjorde det. Og tænk, hvis nu jeg havde blevet sådan, så jeg ikke skulle komme der mere. Så har jeg nok været frivillig et eller andet sted. Det går godt ved. Ja. Men nu har jeg kan alligevel stadigvæk brænde lige så meget for det, ja. Som jeg har gjort altid. Jeg kan komme og Karina spørge, kan du komme i morgen? Yes, det gør jeg. Og så kommer jeg, og så er jeg 100% på, når jeg er der, og det får jeg lov til. Så overgangen til pensionist har ikke været så hård? Nej, slet ikke. Jeg har slet ikke mærket det sådan set. Du får det ikke. Nej, så har jeg lige pludselig, nu har vi lige haft næsten 14 dage, hvor vi ikke har været i butikken, hvor vi har været i Jylland og sådan noget. Altså, så er det ligesom den vending, jamen det kan vi også gøre, og så skriver vi bare til Karina, uge 41 er vi ikke hjemme, altså så skal du ikke... Men jeg tror, den der glæde ved at komme der, selvom du ikke er en del af butikken i dagligdagen, det tror jeg er guld værd, også når man går på option. Ja. Altså, jeg er selv efterlønner, og det er selvfølgelig ikke helt det samme, vel? Men jeg kan ikke lade være med at hjælpe nogen med at gøre et eller andet. Altså, jeg er jo i Kirkens Korsag, og jeg er forskellige andre steder, hvor jeg roder mig ind med det ene og med det andet. Ja. Hvis jeg skulle sætte hjemme i en stol, så tror jeg, at jeg ville dø. Så er det gået bedre ned af det samme. Jamen det kan jeg heller ikke. Altså, jeg ved ikke rigtigt, om min far så rigtigt dengang, han sagde, at jeg skulle være gartnerlærer. Ja. For det kan da godt være, fordi at det er så blevet min hobby. Nummer et kan man godt sige, fordi altså, børnene de har været et sommerhus, og de har været et hus. Så de har fire haver, og jeg har en have om bag ved Resteriet, hvor vi har fået Danmarks bedste sted at bo overhovedet. Ja. Så det er simpelthen det er et privilegium. Jeg synes, det er et privilegium at bo et sted, hvor du kan få lov at gøre fuldstændig ligesom du har lyst til.
Jamen, hvis jeg boede i Birkvinget eller nogle andre steder, som ja, også er dejlige, så var der jo ikke, jeg kunne jo ikke gå ned på fortovet og fejre viseverdenen, men jeg synes, jeg var ikke helt normal og sådan noget. Og det synes Karen heller ikke altid. Men, det er så lige meget. Ja. Men jeg, det må jeg. Jeg har et lille stykke have, det om jeg har nogle potter, jeg kan plante, og jeg kan gøre ved. Og lige så snart, at der er sådan en situation, så kan jeg gå derned og så hygge mig lidt, eller så kræver Carina, hvad skal du lave? Jeg ser ude i haven, der er det lidt græs er lidt højt, eller Maria siger ude i sommerhuset, der kommer vi i weekenden. Jeg tror nok, vi har travlt det. Det kan jeg mærke på dem. Så prøver jeg sådan ligesom at føle, jeg er ikke den, der styrter rundt og gør alt muligt, men jeg kan. Jeg glæder mig over, at jeg endelig har tid til at være nærværende på de rigtige tidspunkter. Livet har lært mig, jeg ved udmærket godt, hvor jeg stod og tænkte, bare jeg havde nogle bedsteforældre, eller bare jeg havde nogle forældre, eller der kunne lige dreje til her, og hjælpe lidt til. Så er det det, det gør nu. Så, og det er det, jeg prøver på at gøre nu. Nu tænker jeg på, jamen, jeg tror nok, de har brug for at hjælpe der, og så jeg siger ikke noget, men holder mig klar. Hvis de nu siger noget, og det gør de næsten altid, så kan de lige hente vores barnebarn i dagligstuen. Så er du klar. Så kører vi lige med sammen. Det der er jo af, det er også, at hvis man skal kigge lidt positivt på det, så er det jo også i dag, hvor man lever jo længere. Man får ikke gavn af de der bedsteforældre. I gamle dage, altså mine mormor og morfar, de var dævende lige med gamle sædder. Selv det er svært, vel? Jeg synes jo, nej, det var mine men, også. Men min morfar, han døde, da han var 69 eller sådan noget. Ja. Altså, i dag, når man har jo også lige gået på pension, ikke? Ja. Men han var jo gået på pension, ja, det, han var simpelthen slidt op, ikke? Så det der med, at man kan gøre det, det er jo, at man får en anden måde at leve familieliv nu, eller hvad man nu interesserer. Ja. Jeg tænkte på, nævnte lige her, inden vi gik på, nu har du været en del af erhvervslivet her i byen i mange år, og set udviklingen, også her over de sidste 15-20 år, hvor jeg siger, at jeg føler, at vi er inde i en sådan slags blomstringsperiode. Da jeg kom til Nakskov her for 10 år siden, cirka, 10 år siden, der var det sådan lidt nede i en sump, så vidt jeg kan huske, hussalget var nede, og det lukket flere og flere butikker, og Vestas, de lukket lige efter jeg kom, tror jeg. Nu er det så tilbage igen. Er vi i en blomstringsperiode i den her by? Det føler jeg. Nu har jeg lige set, at nu har vi haft 7 gode år, nu får vi 7 dårlige. Forhåbentligvis ikke. Det håber vi da ikke. Jeg synes ikke, jeg har været med til de 7 gode endnu. Nej. Altså, det har stadigvæk været op ad bakke efter krisen. Altså, det synes jeg, det har virkelig været. Ja. Men jeg glæder mig virkelig over, at det ikke er gået værre med byen der. Og det fortæller lidt om, at der er altså nogle ildsjæle her, der gerne vil nogle ting. Ja. Og der må jeg også nok sige, altså vores tilflyttere, hold op, det er dejligt, at I kommer. Det er dejligt, at I kommer med frisk blod og ser på en anden måde, og så får I os alle sammen til at være med på det. Og altså, det fortæller jo bare Lovstormen, for eksempel. Det er jo, det er jo en af succeshistorierne, som gør, at der er ikke rigtig nogen, der altså, alligevel vil sådan hænge fuldstændig og sådan, det har vi altid gjort, det plejer vi at gøre, det gør vi og sådan. Den er vi, der kommer over. Altså, det tror jeg faktisk. Altså, jeg har været meget over med den sindssyge film, der blev lavet om Nakskov. Men det var nok det, der skulle til. Det var nok det, der skulle til, at vi fik den her opblomstring. Og fik tændt ildsjælene. Ja. Lige præcis det, man tænkte. Ja. Og jeg er lidt spændt på at se, fordi nu har vi jo lige fået Nota til byen, hvor det jo også er nogen, der kommer ud fra hovedparten af dem. Ja. Det bliver lidt spændende at se, hvad der kommer til at ske, når de sådan bliver, det bliver dagligdag og sådan noget ting og sager. Men altså, jeg var oppe og se den dag, hvor de åbnede, og jeg har aldrig set så mange mennesker på torvet. Nej, det er så dejligt. I rigtig mange år. Jeg ved godt, de har lavet både med gratis øl og pølser. Ja, men det... Men også dem, der stod i kø bare for at komme ind og kigge, det var selvom ikke det var gratis øl og pølser. Det er 100% sikker på, fordi at det er virkelig en ting, og selve huset er jo noget, som så mange mennesker har et forhold til, som gerne vil se, hvad der nu var sket med det. Har de dog ødelagt det store, flotte hus, eller hvad har de gjort? Det tror jeg så ikke. Altså, jeg ville så gerne have været, vi var desværre i Jylland. Jeg var lige rundt og kigge det op, og noget af det, som alle har snakket om, det var den gamle byrådsgård. Ja. Og det eneste, i princippet, de har taget ud over, de har slevet gulvet, det er rent faktisk de møbler, hvor byrådet alt andet, de gamle træpaneler, helt, det er fuldstændig vildt. Ja, det kunne jeg sige. Altså, det er igen det der med lidt respekt på, når man kommer ud fra Rosenberg. Og så synes jeg, at det har været rigtig godt. Altså, det har været godt for byen, at den på det tidspunkt, hvor værftet lukkede, som det var så mange år siden, der må jeg så sige, at den dag, det var en god dag for mig, da vi stod i butikken. Jeg sagde, at jeg bare lyst til at gå ud her og hejse flaget. Alle ville have flaget på halv, jeg vil gerne have det på hele. Okay. For det er faktisk en lykkelig tid, fordi jeg har været med i hele værftets historie, i hvert fald fra 66 af i byen,
hvor vi har haft op og nedtur, op og nedtur, og er der noget, der ikke har været sjovt, så har det været alle de der gange, hvor der var strejke, fordi de ville have mere løn, eller sådan noget. Det er stor respekt for det, sådan skulle det være, men der var nul at lave byen. Ja, okay. Der gik 14 dage, hvor der var fuldstændig folk, ikke vidste ikke, om de bare blev fyret, eller de blev, eller, og sådan var det, og så blev der jo efterhånden, så blev der nogle fyringsrunder, så det, til sidst, så var vi så hudløse af alt det der, tænkte, der må bare ske noget. Okay. Og så skete der det gode ved det, at der kom små industri derovre, ja. Som jeg synes, der blomster. Det er sådan, nu uden at kende sådan helt vildt til det, så synes jeg, at jeg kan se den ene succeshistorie efter den anden, der kommer derovre, og det der, der er sket på Vestas, håber vi da også på, at det er en tilpas blanding af investorer, som der ikke er så sårbare, som selve Vestas var. Altså, det, jeg tror, de har fundet et koncept, der gør, at Nasco er unik for den produktion af den type møllevinger. Og så kan man så sige, hvis det går godt derovre, så bliver der også en vis, hvad skal man sige, optimisme i byen. Og ja, altså, jeg blander mig jo i mange mærkelige ting, og så tilfældigvis var jeg til et møde i handstandsforeningen, faktisk, for ikke så længe siden. Og hvad jeg også opdagede lidt, der er en optimisme. Der mangler bare, hvad skal man sige, ham der skal stå med startpistolen. Ja. Nu kører vi. Det er det. Den mangler der. Ja. Og jeg kan ikke sige, at der er nogen, der gør det dårligt, men jeg tror, der skal være en anden, der skal stå og sige, nu. Der mangler lige det sidste skud. Hvis der kommer en, der og som jeg siger, nu stikker den jo meget i øjnene, den stengrunden derovre, og siger, jamen altså, byg dog et kæmpestort, flot hotel. Og så siger den, jamen hvad skal du bruge et hotel til? Jamen, så siger jeg bare, hvem kommer først? Hønen eller ægget? Altså det er jo lige præcis det, jamen hvis vi bygger et fint hotel, der laver konferencer, der tiltrækker folk osv., så kan det godt være, at der kommer noget andet i industrien, eller der kommer noget andet. Og hvor det værste, der kan ske i min verden, det er, at vi mister vores uddannelsesinstitutioner. Ja. Jeg frygter simpelthen for det uddannelsescenter derovre. Altså, jeg synes desværre ikke, at vi har de folk i de bestyrelser, som der skal til for at sætte Nasco på kortet. Det synes jeg, det er, for det har der jo altid været. Der har altid været repræsentanter i uddannelsescenteret fra handelsstandsforeninger osv. Nu sidder de fleste af dem i Nykøbing. Og det er lige præcis det, der der mangler vi måske den der, der lige kommer og giver en hjælpende hånd. Jeg har faktisk også foreslået, godt nok kun i en meget sluttet kreds, at vi skulle lave sådan en form på en idé, konkurrence eller et idémøde eller et eller andet lege i idrætshallen, og så siger vi, venner, nu kan I komme med alle jeres gode og skøre og mærkelige idéer, alt muligt mærkeligt, så lad os få noget af det på banen, fordi det kan godt være, at nogen kommer noget, der er helt vildt, fordi det koster mange penge, men det kan måske kombineres med nogle andre ting i et mindre stort monster for, men få sat endnu mere gang i den her, hvad skal man sige, gryende vækst, der er, fordi der er masser af frivillige, jeg kan jo se, om i kirkens gårdsager, hvor jeg kommer, der er 38-40 mennesker, der kan det arbejde med, så de er der. De skal bare have en anden, som tør på startknappen, og så måske guide dem, indtil de kommer i gang. Ja. Idéerne er der jo. De er masser af idéer. Men problemet er, hvis de går med dem hjemme, så kommer det ikke længere. Nej, det gør det ikke. Altså, vi har jo sådan, vi træder lidt vandet, altså på Lolland. Det gør vi, altså, det skal vi lige se i tiden lidt andet og sådan noget. Og er der et problem, og sådan, men vi må lige se, om der kommer nogen, der hjælper os eller et eller andet. Som jeg plejer at sige, når jeg kører over i Jylland, så siger de, nå, er der et problem? Ja, det må vi gøre noget ved. Ja. Altså, det er forskellen på, og det kan vi ikke lave om. Sådan er vi. Men det er derfor, jeg hylder helt vildt, hver gang jeg ser, at der kommer 170 nye tilflyttere. Yes, tænker jeg så. Der er nok, der kan være, der er en af dem eller to af dem, der lige kommer frem med de der gode ting, der skal til. Og jeg synes også, at Business Lolland Falster og sådan noget, de trykker også på nogle knapper. Altså, de har også en vis ekspertise kørende, der prøver på hele tiden at løfte området. Og det er jo også ligesom det. Men jeg kunne godt tænke mig, at nogle gange, altså, så ser vi sådan lidt iværksættere og sådan noget, og de de skal have mere skub. Ja. Altså i min tid, da jeg var formand for Handelsstandsforeningen, jeg kan huske perioden, der afsatte vi 10 millioner til risikovillig kapital. Dem har jeg altså ikke set ude i arbejde endnu. Det var jo en melding, at det skulle være altså folk, der havde sådan en lille god idé, trække ud i en skuffe. Jamen jeg har noget her, men jeg har sammen ikke 500.000 til at sætte det i gang for. Så går jeg hen i banken, så spørger jeg, så siger banken, det er lidt risikabelt det der, det går ikke. Ja. Nå, men så spørger man så derhen i Business Lolland Falster, eller hvor de nu opbevarer de der penge. Jeg tror nu nok, det er et andet sted lige i øjeblikket. Hvad synes I om det her? Nej, hvad siger banken? Nej, de har lige sagt nej. Nå, så må vi også hellere sige nej. Og det var lige præcis det, der ikke var meningen. Ja. Så siger hvis banken siger nej, vi prøver lige at kigge på det en gang til. Så tror jeg, vi skal sige ja.
fordi der har været mange små ting, altså, hvor jeg kunne da også godt se, altså, bare for at gribe i egen barm, kan man jo godt sige, at jeg synes, at Karina og Bjarne har fortjent at få en håndtrækning. Jeg ved godt, det er en privat firma, og det kan man ikke spørge penge i, når det er i gangværende firma. Jamen for pokker, det er en udvikling af det gangværende firma. Mm. Så synes jeg jo godt, at man kunne ligesom sige, at de skal da ikke kæmpe i 4-5 år, før det bliver en succes alene. De kunne godt få en saltvandsindsprøjtning, og sådan ligesom sige, okay, jamen, den der i foråret, så kan det da godt være, at I kan måske betale noget tilbage, eller det bliver man ikke, hvad koncept man kunne bruge det. Hvis man havde 10 millioner, så kan man sige, at nogle af dem kunne jo også stå som en form for, skal vi sige, garanti over banken, så sige, at det kan godt være, at I skal låne en halv million i banken, men vi står bagved jer, vi skal ikke spekulere på alt det der med sikkerhed og hus og hjem og alle mulige mærkeligt. I arbejder på projektet i stedet for på banken. Og jeg taler for egen, og jeg ved jo ikke, hvordan tingene fungerer i dag, men jeg har bare ikke hørt de historier. Om de får der, altså, og nu har jeg talt med en, som har fingeren lidt på pulsen, og han har heller ikke hørt om det, om nogen af de, der har fået lov til at få nogle af de penge. Men det kunne være lidt sjovt, hvis det var noget, man kunne gøre, ikke? Fordi det ville sætte endnu mere skub i nogle af de der, nu siger du selv i værksætter, hvis man tit opdager det, under sætter hjemme i starten, indtil det er rigtig stort. Men det er jo dem, vi har brug for. Fordi hvis man skulle kigge ud i den store verden, så kan man sige, Bill Gates og nogle af de der knægter, der har lavet rigtig, rigtig mange penge på IT, de starter jo også hjemme i forældrenes klasse. Og hvis vi har sådan en på Lolland i dag, eller jeg siger nogle gange, når vi snakker, nu har jeg også meget med bilen at gøre, hvis Skafte Rasmussen, han havde lagt en Audi-fabrik i Holeby, eller i Rødby, eller i Nørreborg, i stedet for at lægge den i Tyskland. Ja. Er der sindssygt, at vi er sådan, det er sådan en type, vi mangler noget stor uddannelse, eller noget, en stor virksomhed, eller sådan et eller andet, der trækker lidt mere igen. Altså, så en gang til. Det kunne være. Nu, rigtigt med noter, det lærer mig helt vildt. Altså, det er også en type, der højner niveauet. Vi har jo mistet politi, og vi har mistet 130 arbejdspladser på sygehuset. Vi har mistet alle advokaterne, og altså, så videre, så videre. Vi har mistet alle de der store stillinger, som gør, at byen godt har råd til nogle ting og sådan noget. Den indtægt, det mangler vi, det der. For de der typer, de arbejder så andre byer og sådan noget. De lægger penge et andet sted, og nogle af dem er måske også flyttet for at flytte til Nykøbing og Sjælland og Monin nu alt for at få et job. Det er sådan lidt øve. Altså, det kunne jeg godt ønske for Nasko, at vi virkelig fik en arbejdsplads med nogle stillinger med nogle lidt højere lønninger. Det er dem, der er ved til at sætte omsætning i opgivet. Ja. Inden vi er færdige, hvad er det? Ja, det er... Har du nogle afsluttende ord, inden vi er færdige? Ja, altså, jeg har jo været kirksanger, og jeg har jo underholdt til alverdens ting og sager, kan man godt sige. Og, altså, jeg plejer jo altid at slutte eller starte med et eller andet, og, fordi jeg kan ikke lade være. Altså, når jeg har et foredrag, jeg har jo et foredrag, jeg tager med mit liv med kvinder. For jeg har jo altid arbejdet på kvindearbejdspladser til store misundelse for mange mænd, men det kan de så spørge mig lidt om, og tale om nogle ting. Så, men ellers har jeg i hvert fald altid haft det mål med mit liv, at man skulle, at jeg godt ville slå et slag, sådan så at man blev husket på en eller anden måde. Det synes jeg, at man skylder sig selv og sine arbejdspladser og hvad man nu ellers beskæftiger sig med. Mm. Så gør dog nu sådan, så man lige sætter en milepæl igennem. Mm. Og nu har I inviteret mig til den her dejlige seance her. Så har du også afsluttende ord. Jeg har afsluttende ord. Ja. Jeg kan godt sige en lille sang, som jeg har haft meget glæde af at synge, der fortæller lidt om lige præcis det med, at man skal slå sine rødder fast i det sted, man bor. Du skal plante et træ, du skal gøre en gerning, som lever, når du går i knæ. En ting, som skal vare og være til lykke og læ. Du skal åbne dit jeg, du skal blive et eneste trin på en videre vej. Du skal være et led i en lod, som når ud over dig. Du skal blomster og træ, dine frugter skal mætte, om så kun det simpleste kræ. Du har del i en fremtid, for den skal du plante et træ. Skide godt. Det var en god afslutning. Det var en god afslutning. Fantastisk. Tusind tak for, at du ville komme. Selv tak. Det var helt hyggeligt at snakke med dig. Tak i lige måde. Og tak for i dag.